Dag og velkommen til min første blog. Jeg håber det bliver sjovt, men det tror jeg faktisk ikke det gør. Så ja, grunden til at jeg ikke tror det er på grund af at det er jo den første blog. Jeg skal lige lære serierne at kende. Og så jeg ved ikke rigtigt. Jeg vil gerne lige se nogle kommentarer ind på YouTube og sådan noget. Og så ej, gå væk! Gå væk, Dame! Gå væk! Og så, undskyld mig, det var bare lige min grimme kone. Og så, og så var det bare lige for grund af, at jeg havde så et grimt vand. Det brænder! Det brænder! Phew. Det er min næse! Phew. Men hvor kom vi til? Nå, men det var bare, at jeg tænkte bare sådan, at måske I gerne vil se lidt fisse, måske. Altså, og så vil jeg lige forvandle mig om til en lille bamse. Ej, undskyld, forkert. Og så, det er mig, lille pik. Og så er jeg bare lige vise mig selv igen. Se, jeg kan faktisk trylle mig om til en eller anden grim hund. Og jeg er bare den. Jeg er cutie. Ja, jeg er bare så cutie. Ja. Nå, nu er jeg bare bamse igen. Nå, men altså, I kan skrive til mig ind under YouTube, og så har jeg sådan en lille, der sidder og passer på mig og sådan noget, så jeg ikke får trusler og sådan noget. Og så, han sidder og læser alle dem, der er op, dem kommentarer, og så, ja, og så, så hvis jeg får nogle trusler, så siger han det til min mor, som faktisk er 52 år, og så, ja, så det skal nok blive godt, men det ser vi til. Og så, jeg tænkte bare på, hvad er det, jeg skulle huske? Og så lige, ej, gå væk, fugl! Nå, men, og så lige, ej, gå væk! Nå, men, hvad kom vi til? Hvor kom vi til? Hvor kom vi til? Nå ja, vi kom til der, hvor jeg skulle ordinere. Og så skal jeg lige vise jer, hvor lille min pigmand egentlig var. Og så skal jeg lige vise jer ham her. Hej, jeg hedder Bamse. Jeg elsker bare blowjob. Fordi jeg elsker bare for i munden. Ved du hvorfor? Det er fordi jeg er luder. Eller jeg kan nok fødsel, men altså. Alle de går og kalder mig luder, fordi jeg har sådan en lang hår. Og alle er bare sådan luder. Det kan jeg ikke lide. Og så går alle bare og kalder mig for lol hele tiden. Og det er bare så irriterende. Jeg er bare lige ved at begynde at græde. Og så, jeg hader bare min morfar. Og så på grund af at det var det, jeg kom til. Og så det er på grund af, at jeg bare til den luder. Og det var folk altid kalder mig. Og så, ja, fuck dig. Ja, okay. Det var så lige min lille bamser. Ja, de var ret nederen. Så, ja. Og har jeg måske fortalt, at jeg har en helt vildt irriterende næse. Jeg hader min næse så groft. Så derfor, jeg kan ikke så godt lide den. På grund af at den hele tiden er så irriterende. Altså, på grund af at den begynder altid at pisse på mig.
Og så, ja, jeg skal lige have et stykke løftning. Ja, det er bare dejligt det her. Gå væk. Tak. Nej, gå væk. Og så, jeg vil lige have en hat på. Gå væk. Gå væk. Ja. Men jeg tror, jeg slutter her. Eller. Ja. Tænke. Ej, hovsa. Nå. Stefan. Og så er det på grund af alle mine store bukser, ikke? Også dem der, ikke? Og så på grund af de her tider, så de driller mig altid. Og så jeg kan bare forsvinde. Men det fuck er det, du gør det? Og så se, er jeg ikke bare god? Og så vil jeg bare lige sige tak til alle mine fans, og så farvel. Hej igen! Jeg er 2 af mig. Har du lagt mærke til det? Ja, ved du hvad? Whatever, ikke? Så, jeg smelter! Ej, det gør jeg egentlig ikke alligevel. Lol. Ja, ved du hvad? Jeg tror faktisk, jeg slutter om en halv time. Sådan. Helt nødvendigt. Og så, ja. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige til jer. Jeg vil bare sige, at jeg ser en lille dyr. Okay, men så vil jeg lige sige farvel. Det vil jeg også. Men jeg har ikke rigtig været med, så jeg vil ikke sige farvel. Jo, okay, det kan godt gå. Farvel alle sammen. Farvel. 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 Farvel.